Den 10. marts 2012 tog vi, en gruppe unge fra Vestbjerg Ungdomsklub, til Uganda for at hjælpe med at forbedre fritidslivet for de unge ugandere. Turen var en del af Unge Hjælper Unge-projektet, der nu har kørt i godt et år. Så det er jo det, vi skal. Så I kommer ud og møde en masse børn. Godt en uge før rejsen afholdt vi infomøder for at forberede os til turen. De danske sponsorer donerede hundredvis af sponsorgaver til de unge ugandere. Vi endte med flere gaver, end det var muligt at medbringe. Vi har fået 500 balloner eller sådan noget. Fået en pose, hvor de mente, der var i hvert fald 500 balloner i. Hej til. Hvis vi kan komme afsted, så skal vi ikke tilbage. Allerede på første dagen tager vi ud til et hjem for gadebørn. Hjemmet, der ligger i udkanten af hovedstaden Kampala, hedder Charles Street of Uganda og er stiftet af Joshua Allen Lugwe, som selv har været gadebarn. Vi er blevet fyret, så vi sidder i en taxa, når vi er på vej. Da vi kommer ud til gadebørnene, bliver vi taget rigtig godt imod. Vi møder en hel masse forskellige børn. Vi giver dem ting som blandt andet fodboldudstyr. Gadebørnene har forberedt et velkomstshow til os. De startede med at danse en dans for os, som de danser for konger. Her ankommer vi til Mukulu Boarding School. De viser deres glæde og taknemmelighed ved at synge og danse, ligesom når vi holder en tale. Vi var også inde og følge med i undervisningen. Børnene har rigtig meget respekt for voksne, især lærere. Her giver vi børnehavebørnene gaver, blandt andet malebøger og farver. På skolen skal man snakke engelsk efter 1. klasse. Vi holdt også legedage med børnene, hvor vi viste dem nogle af de danske lege. På skolen får de mad fra en ret primitiv kantine. Her får de pushu, som er en slags tør majsgrød, og dertil får de bønner. De fik en masse forskellige slags gaver, f.eks. hula-hop-ringe.
Her får de balloner, som både bragte glæde hos store og små. Her leger vi så snørebåndskonkurrence. Vi legede flere forskellige danske lege med dem. Hej. Her spiller vi så en ugandisk leg, som hedder netball. Efter 3 dage på skolen blev der afholdt afslutningsshow for os. Her synger vi så for børnene. Den første sang på engelsk, og den næste sang på dansk, Tilfældighedernes spil. Unfortunately for you, it's a Danish song, but what they're singing about is the coincidence, and that we all have hope and dreams. So I hope you enjoy, and I hope you remember the text, all of you. Thank you very much. Her deler vi så de sidste gaver ud. De havde forberedt et udendørs diskotek for os og børnene. Her er vi så på vej ud til nogle andre skoler i Mukono. På vejen deler vi bolde og balloner ud. Her er vi så på besøg på en muslimsk skole. Vi var ude og besøge nogle børn fra Mukono Boarding Schools familier. We just go in? Yep. Oh, thank you. I like that. Her er vi ude ved en nyopstartet skole langt ude på landet. Og de skal selvfølgelig også have gaver. You are giving is for this class. So they stay at the school. So that every day you come to school, you have 3 balls for each class to play. So they are not for you to take home.
Her er vi så meget længere ude på landet. Det er også en del fattigere. Deres skole består kun af en kirke og nogle murstens- eller lerhytter. Når man ser dette, bliver man pludselig glad for sit eget klasselokale. De skal have balloner. Those ones they are lifting, I think. Den 10. marts 2012 tog vi en gruppe unge fra Vestbjerg Ungdomsklub til Uganda for at hjælpe med at forbedre fritidslivet for de unge ugandere. Og efter at have tilbragt 8 dage i landet, vendte turen hjemad. På denne tur har vi lært en masse om blandt andet kultur og forståelse af andre mennesker. Men vi håber også, at de unge ugandere har fået en del ud af vores besøg.